Vi skal høre, hvordan det gik til, da trompetisten Miles Davis og hans folk spillede i Tivolis koncertsal i København. Man kan vist roligt karakterisere den foretagelse som begivenheden i denne sæsons jazz. Bølger af hissige rygter og diskussioner forudgik og efterfulgte koncerterne. Følgende optagelser af de tre lange numre And So What, Green Dolphin Street og Flamenco Sketches giver vist tilstrækkelig vidnesbyrd om den musikalske side af sagen, som især Miles Davis' mættede klang og tenorspilleren Coltrane's næsten orientalske figur og tone gør spændende. Læg hertil synsvirkninger, lyset der dæmpes, musikerne der kommer ind enkeltvis, sidst naturligvis den lille, selvbevidste Miles Davis i elegant smoking med grønlakeret trompet og øjne som lynende kul. Det er impresario Norman Granz, der præsenterer gruppen. Thank you. And now I'd like to present the next group, beginning with the pianist Wynton Kelly. The bassist is Paul Chambers. The drummer is Jimmy Cobbs. On tenor saxophone, John Coltrane. On trumpet, Miles Davis. Thank you.
Thank you.